Så er vi tilbage for koder. Jeg skal lige se, ja, den optager. Og vi er ude i sneen. Der var sne! Okay, der var ikke så meget alligevel. Det er fucking is næsten. Prøv at se, I kan lige få lov til at se her. Se, det er fucking is. Jeg kan lige prøve at... Det er noget for en fødselsdag, det her. Flyvlen. Nu fløj flag. Nej, der har vi et lille flag. Og ja. Selfie-stang. Er det rigtigt, Tobias? Vi har sådan en selfie-stang. Prøv at se, vi prøver lige en selfie-stang. Ja, vi har sne i Danmark. Men det er pissekoldt. Wow! Ej, det er jo et perfekt sted at bruge sådan en lygtepæl der. Kom og se. Prøv at se. Oh my god, det er fedt det her. Wow, bum. Hvis du spørger, hvad det er, vi laver, så hygger vi bare lige der. Jeg ved sgu ikke, Hvor min handske være lidt tyk. Og min handske ligger oppe på skolen, så det er bare fedt. Ja, jeg kan ikke engang finde mine. Og jeg har sådan en lille hårspænd her, jeg skal have i håret nu. Som jeg stjal fra en pige fra min klasse. Og hvis der bliver mere med dig, så bliver det meget det bare snitter de voksne. Og hvis der bliver med dig, så bliver det meget Så jeg skulle lige se min frisyr. Og hvis der bliver mere med dig, så bliver det motherfucking sagt. Det siger jeg. Ej, det er sådan en lille spænde her. Cut. For helvede. Nå, der skal i baghaven. What? Den filmer stadigvæk. Den gider ikke cut. Hvad fuck er det? Nu går vi om i baghaven så.